Om et øjeblik skal I opleve Shubiduo i filmen Den Røde Tråd, og det bliver nok sidste gang, der bliver vist på Biografplan. Så skal der lyde en boo. Så husk nu at nyde øjeblikket. Filmen havde premiere den 13. oktober 1989, og vi var så heldige her i Paladset, den blev vist, eller den blev spillet af Shubiduo op på vores tag, eller vores terrasse. Inden vi sætter filmen i gang, så vil Michael Bundesen godt lige præsentere filmen, så velkommen til Michael. Tak for det. Jeg synes ikke taget over nu her måden på mig, fordi det var alt det, jeg skulle sige, nemlig. At det var en fantastisk dag den 13. oktober, fordi der havde Den Røde Tråd premiere. Og det startede med, at vi stillede os op på taget af Palads, hvor vi havde fået den idé, tror jeg. Beatles måske? Ja, det var det. Og så spillede vi koncerter, og det var sgu en mærkelig dag, ikke? Men den havde fået nogle anmeldelser, den her film, ikke? Og det var ikke den bedste af slagsen. Men vi var nu stadigvæk stolte af den, og det er vi stadigvæk, så vi håber, I kan lide den film, vi skal se om et øjeblik. Jeg havde tænkt mig, at når vi nu er kommet tidligt op her, at vi så starter med en morgensang. Hvad siger I til det? Er I med på det? Okay. Så hvis jeg nu siger, hvad må man er, når man giver til et stjerneskud, et puslespil, en tanketorsk, en gulerod. Man må for fanden have været noget. Grunden til, at vi er her... Ja, nu skal jeg klappe. Ja, det er jo rigtig godt, I skal klappe jer selv. Det er skide godt. Se her. Grunden til, at vi egentlig er her i dag, det er, at i morgen, der udkommer den her kæmpe boks her med alle vores, om man så må sige, plader og værker i. Og så er Den Røde Tråd, den har også fået plads i den som DVD. Så det er derfor, at vi synes, det var en god idé at opføre den i biografen. Nu skal I høre, nu skal I synge en gang til, og den, der synger allerhøjst, får den her. Og der er kun én dommer i den her lille X-Factor konkurrence, det er mig. Skal vi prøve? Hvad må man er, før man bliver til? En stjerneskud, et puslespil, en tanketorsk, en gulerod. Man må for fanden have været noget. Det var meget svært, men jeg tror, jeg har fundet ud af, hvem der skal have den, så det går jeg lige op og gør. Og så rigtig god fornøjelse med Den Røde Tråd. Og lad nu være med at tage den for meget mere, end den er. Det er godt. God fornøjelse.